Jeg synes jo, at folk skal komme til EM i Herning og se os som virkelig, virkelig stærke alle danske svømmere, men også alle de internationale. Det sus, det giver, når så mange mennesker står og hæpper på en, når vi hopper i vandet og svømmer på vores land. Det er en unik mulighed for at se noget skidehurtigt svømning. Der har aldrig været et internationalt svømmestævne i Danmark før. Og det plejer at være helt vildt fedt. Svømning er også en rigtig fed og kanon sport. Publikum skal glæde sig til, at der sker noget i hvert løb. Der kommer til at være rigtig, rigtig mange danskere med. Så man skal ikke sidde og lede efter den eneste dansker i et løb. Der kommer til at være flere stykker, man kan holde med. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg glæder mig til at vise Danmark, at vi ikke kun kan spille fodbold og håndbold, men vi også kan få ud af svømme. Det bliver bare det største. Og husk at købe jeres billet. Glæder jer til en folkefest i Herning. Det er det andet. Kom og vær med til Fartoverfeltet i Herning. Det bliver vanvittigt.